2 glas til dig. Det bliver sådan en gammeldags kromiddag, vi skal have. Vi skal have en rejecocktail først. Så det bliver flæskesteg. Så hvide. Dejligt. Så skal vi have citron på mig. Nej, det var det. Rejecocktail og en Côte d'Ivoire til... Hold da op. Ja, den var ikke helt billig, men... Portvin til dessert. Så er der bagefter herinde kaffe med vækker, småkager, små chokolader. Så kan folk få drinks, schusser, hvis de vil have. Og senere er der natmad, der inkluderer min berømte sprintetur. Og efter de har sat prisen op for lejen af lokalerne, jeg har fået pris til gammel pris, for jeg bestilte sidste år. Nå, det var godt, ja. Men for fremtiden koster det stadigvæk 1200 for dem, der bor her, men også udenlands, vi skal betale 2000. Men det er alligevel billigt. Palle, betyder det, at vi nu skal være lidt nervøse for, om der også kommer en invitation til næste år? Det har jeg afreserveret. Tak. Det gammel pris. Ikke mere. Så vi gå ud over traktementet. Altså, han er ikke Jeg færdig. kan ikke lige holde jeres kæft. I må ikke gå ud. Jamen, så er Hormand. Jeg har lige fået en dejlig referat fra jeres tur ned til Gran Canaria. Ja. I har boet på det samme hotel igen. Ja, der skal man altså bo, det kan jeg godt sige dig. Ja, det kan jeg høre. Ja. Jeg skal jo ind og sidde i de der rum med alle de der mennesker og snakke. Og det bliver bare så varmt, så jeg skal af med det. Værsgo, velkommen til grunden. Så tager vi velkomstsangen, der ligger under den store hvide tallerken. Nej. Har du skrevet en ny? Ja. Vorpartner, så er der ikke noget at gøre med det. Det er en lise, som det ved vi jo først bagefter. Anita, du kan Det var dejligt. Gud, jeg giver med det kroner. Omkring bordet med god og dejlig mad. Det er jo hele koret, som bænket er på rad. Det er som de samme, der ses ved dette bord. Som mødes med de samme, de mødtes med i fjor. Og nogle tør at spise kalorier og fedt. Det eller vise, det hjælper lige lidt. For fedtet er det samme på hofter og på lår. Som også sad ved bordet til festen sidste år. Skål! Det er så Vestegnen, det der. Mange år. Han er nemlig lever. Hurra! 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 Du skal lige gøre det over. Indløbet endnu. Nej. Kom I her i dag? Hvordan kom I her i dag? Hvordan kom I her i dag? Spørger jeg nu jer. Vi kom til fods til hest i vogn, og enkelte kom med toget.
på skøjter skier fra et sum, kom nogle med grinte fjode. En journalist fra Se og Hør er kørt hertil i Trillebør, og en der nok er særlig skør, er hoppet hertil på hovedet. Slap lige af med de der. Hurra! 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 Tillykke. Tak for Kære Palle, jeg ved jo godt, at denne plads, den får jeg ikke uden at gøre en indsats. Så er det sgu også på tide. Og det er ligesom, at vi jo genoptrykker sangene så gladeligt, så håber jeg, udover at du holder dig godt, selvfølgelig, og tak fordi du måtte komme. Så håber jeg, at du holder nogle år endnu. Jeg har allerede bestilt til næste år. Det er sådan, jo, det er din planlægning, men jeg håber også, at vor herre planlægger for dig, så det endnu bliver nogle år, for du skal vide, at sangene er allerede genoptrykt. Ja. Du er jo, du holder dig godt, men du er jo utrættelig. På cykel? Jo. Ja, du gider til gengæld ikke rigtig gå mere. Og du er også faldet lidt af på, at det er ikke så tit, du går over og træner mere. Men det tænker jeg, du skulle gøre. Du vender altid så opstemt tilbage. Ja. Tænk på, at det ikke alene er godt for blodomløbet i benene. Du er også utrættelig med de yngre mænd. Selvom der må vi også sige, at din grænse for, hvad yngre er, den rykker sig nu også. Det eneste, man kan være helt sikker på, det er, at de er yngre end dig. Men dem er der jo også flest af. Så er du også utrættelig som vært. Og det er vi jo smadret glade for. Jeg tænker, den rejse, du har taget os på igennem de sidste mange år på, hvordan man holder en fest, den synes jeg har været udviklende. Fra kokken og jomfruen og den billigste vin, du kunne få i Aldi, til at der nu er egen kok på, og det nu får vi også en rødvin, man ikke øjensynligt har hovedpine af, inden man allerede har taget første gang. Det skylder vi da også tak for. Og det er en god side at have, at man vil give det bedste til sine venner. Så er du jo også overgået i sådan en lidt anderledes kreds, kan man sige, hvor du har brudt lidt med dit socialdemokratiske ophav. Jeg tror ikke, du helt er klar over, hvad det er, jeg tiltaler, men du har jo fået hushjælp. Ja. Det tror jeg også, vi bliver rigtig glade for på sigt, så behøver vi ikke holde os så længe. Så er du utrættelig med det aller sidste, og det er det med, jeg ved bedst. Men den anden side af det er jo, at det du egentlig også er blevet lidt blødere med årene. Så der er ikke helt så meget af det. Men nu, vi er glade, fordi du holder fast i, og vi er også glade af noget af det, du har forladt. Og det er jo de to sider, der er ved dig, både når du cykler, når du har de yngre mænd, og når du er vært. Og i den anledning, så bare roligt ikke sagt, for de er jo genoptrykt, så har vi en lille øvelse i aften. Vi skal nemlig kigge på de to sider af Palle. Så nu går der et par... Ja, du må gerne få den første. Nej, det har været 5 år. Nu er I sikkert meget, meget spændte på, hvad øvelsen det var gået ud på. Og det er ligesom i børnehaven. I tager siden på den her måde, og så bukker I den sammen. Og det skal I bruge i resten af aftenen. For når Palle nu om et øjeblik kommer med sine vittigheder, så ved vi, at nogle af dem vil være vandede, og nogle af dem vil være fantastisk gode. Og han mangler sådan ligesom en vurdering af, om de duer. Så hvis I kan lide vittighederne, så rækker I det fine billede op mod ham, og hvis ikke I kan lide det, så tager I det andet. Jeg troede, det var det fine billede. Så er det godt, at flere her. Og skal vi så rejse os op alle sammen og ønske ham tillykke?
Jeg synes, du sætter os i en vanskelig situation. Alle længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. For dette skal være vor Palle og hurra. For dette skal være vor Palle og hurra. Og skam for den, som ikke vor Palle skål vil drikke. Hurra, hurra, den skål var bare hurra. Bravo, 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 bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Jeg kan endnu komme op vejen. Må jeg spørge, er der nogen risiko for, hvis man kører det her for mange gange, at man ikke kommer til at høre Malene synge julen? Den er mere alvorlig. Ja, alle holder kortene klar. Gerne billede. Vi vil gerne med næste år. Se, jeg har fået 2 palle. Men denne her... Ja. Giv ham nu ro. Ja, og det var sådan en teenage-drengen der. Han kom meget sent hjem, ikke? Og faren ventede urolig i entréen. Og så sagde han, hvor har du været? Er du klar over, hvor sent det er? Ja, nu sagde han så, jeg har haft sex for allerførste gang. Nå, har du det, min dreng? Nu kom så hen, så tager vi også en rigtig menneske, en mandfolkebejer, ikke? Og har du for øvrigt noget at spørge om, ikke? Så kan du bare spørge mig. Jeg vil have besked, ikke? Ja, jo, måske. Ja, hvor længe efter tror du, jeg skal regne med at være øm i røven? Så var der 3 tissemænd, der var til eksamen, og de 2, de var stive af skræk, ikke? Den anden, han var helt fuldstændig afslappet, ikke? Og så sagde jeg, hvorfor er du så afslappet? Jeg har lige været til mundtlig. Ja, de er nye. Hvad er det for noget her? Til flere, der er nye. Der er op til flere her, ja, det vil jeg sige. Ja, vi ved det nu jo. Jeg husker, der skal være 2 runder. Så var der en dame, der havde indrykket en kontaktannonce, ikke? Og hun søgte en mand, han måtte ikke slå. Han skulle være trofast og være god i sengen. Og så en dag ringede det på døren, udenfor sidder der en mand i en kørestol. Og så siger han til hende, jeg har ingen arme, så jeg kan ikke slå dig. Og jeg har ingen ben, så jeg render ikke min vej. Jamen, hvad så med at være god i sengen, ikke? Lille dame, hvordan tror du, jeg ringede på? Der stod 2 bag på min. Og dermed, det gjorde der ikke. Og dermed deltager i et spændende lotteri, ikke? Man kan få frontskærning op på litterære. Så kan du ikke køre. Os, der kommer jævnligt hos dig, vi er jo glade for, at du nu begynder at ryge i indboet, som man er. Det kan være, at man maler fint med det her. Så er der nummer at rydde op. Sublitterære bagord. Hvem fanden har jeg? Det første nummer, Spændende. Nej. nummer 13. Nej. Hvem er det? Hvem har nummer 13? Anders har nummer 13 lige for. Anders, han er så vældig alt. Han kan jo ikke selv lov at vælge mere. Gør den med med. Nej, så det er ikke lov at vælge. Nummer 11. Igen. Anita fra Satan. Han går altid i vej. Ja, det er ikke Og vi flår papiret af. Kom, la, la, la.
tiden går, med vinter og sommer og efterår. Jo, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Træk maven ind for helvede.